Det er ikke sådan. Han er godt nok en toppe. Ja, han er bare glad for mennesker. Hvis man så lægger sådan en gulv, han kommer bare og lægger sig op på en med det samme. Ja, det er ikke sådan. Hey. Så løven døv med. Er det ikke det, der er vigtigt? Er du helt klar til at komme til fotografen? Nej. Fotograf? Ja, vi skal også frem, vi skal ind til at spille altid. Bare lave en kontrakt. Hun får haft det i julegave. Det er sygt nok, man kan køre til Tyskland, så kan man købe sådan en der. Ja, den voksen, hun er sikkert. Nej, det er selv de unge, og nu der kan de jo. Så er det også. Og så de bare... Man kan også sagtens have samme tiger og samme løver. Den der er samme tiger og samme løver, de har også andre vist. Ja. Ja, musejen, der sad så det er bare... Nej, det var det andet. Den her gang. Kan lige have munden åben? Wow. Og vi er oppe og hænger lige rigtigt. Det er jo lidt meget godt sådan der. Ja, vi skal snart have spist. Hvor det? Hej du. Nu vil jeg have. Ja. Sådan. Jeg skal ikke sætte fange efter dem. Hvad hedder det? Løveunger er det ikke mere roligt end tigerunger? Nej, det er næsten lige omvendt, vil jeg sige. Altså, sådan Okay. nogle som løveunger, de er ikke særlig tillidsfulde, der er tigunger. Hey, Vender det forkert, Hans? kan man tage sådan her? Ja, så skal du trykke der. Det er ikke noget med det der moderne noget. Det går bare slet ikke. Nej, tøj. Så trykker du.
tager den med i sådan her, så lige laver sådan en hulning i hånden, så kan man sælge den og nu. De er helt vilde. De er bare hurtige. Hvad er de? Hurtige. De er nu rimelig gode sådan en familiesammenhold, så vidt jeg forstår. Ja, det kan man godt se, Der er hva'? god lyd på. Prøv at prøve den nu. Er der ikke mere? Men det går da slet ikke. Der er ikke mere. Igen? Der er ikke mere. De har lært, hvor det er. Så. Se. Ja, det er ikke meget. Græsser, men dem har jeg spist. Er du en af dem, der har spist med frityrestik? Ja, ja. Jeg har også. Hvad smager den? Var vi ikke over i... Det var da vi var over i København. Så er jeg ikke kommentarer. Vi har bare de lever, der er de æder, og noget brød og det hele, både forkylling og mel og noget. Okay. Ja, der skulle være masser af Har du dejlige ikke spist mere? protein og... Vi fik, det var da både, de lavede sådan, de havde sådan, det var i efterfølgende derovre for et år siden. Der er sådan en dag, hvor de har lavet sådan en masse derinde på kommentarer. Både Var det melorm afrikanske spørger eller sådan noget, hvad var det? Jeg kan ikke huske det. Der var så både græshopper, og der var Og du var fed. kakelakker og Ja, de der melorm med hasselnødder. De her små her, de smager fandme af hasselnødder. Nu spiste den ikke. Nej, det var ikke. Men det så godt ud. Det er sådan en trick, man lærer, ja. Ja, så ville jeg helst have den der græshoppen eller kakelakken, jeg spiste. Ja, de er simpelthen så opmærksomme. Jeg har godt smagt de store der. De smager rigtig godt. Den er det hedder på engelsk, eller recipients eller sådan noget. Store der, jeg har lige prøvet at smage næsten det var ugen. Kæft, de smager bare røv. Ja. Hvad er det? Den skal der ned. Ja, det er sådan. De snakker sådan. Ja, det er sjældent, må jeg sige. Jeg tror bare, der er mad. Det er det værste af det. Ja. Jeg ved ikke, de synes, at det er godt. Jeg synes godt nok, det er helt fantastisk. Det var godt nok også lang tid for at savne ind og så videre. Det kan sådan en hel dag der. Jo, jeg var lige avanceret nok. Der var nogle syge kører, de her.